Den datadrevne virksomhed, det er jo et begreb, som vinder indpas rigtig mange steder, og det er jo ligesom om, at i den periode, vi er i lige nu, der er det data og data og data, der hele tiden fokuseres på. Ja, så den opfattelse, at data er vigtig, men det er jo ikke det eneste, der er vigtigt for mig at se, så indgår data sammen med en række andre faktorer, som gør, at en digitalisering kan lykkes. Jeg hedder Jimmy Kevin Pedersen og arbejder i Forsvarsministeriet med digital transformation og styring. Og så har jeg arbejdet i både i den private sektor og i den offentlige sektor med digitalisering og har undervist på IT-universitetet i cirka 15 år i digital lederskab og forskellige emner i den forbindelse. Jeg kan godt forstå, at data er meget hyped nu i en periode, hvor vi også anvender og kan anvende i stigende grad kunstig intelligens, som jo er meget dataorienteret og forudsætter rigtig mange valide og gode data. Men igen, kunstig intelligens er jo heller ikke data, det er jo en algoritme, og vi bruger jo heller ikke kunstig intelligens bare som sådan. Vi bruger den jo til noget, og typisk til at understøtte nogle processer og nogle ledelsesværktøjer og ledelsesprocesser, som vi ønsker skal fungere i virksomheden. Så derfor er data et grundelement, men et ud af en række andre.